Hej alle sammen og velkommen til Gør det selv idéer. I dag er jeg her så for at vise jer et meget flot trekantet halstørklæde. Og det er lavet med noget, der hedder Alpaca Vibes Wool. Jeg tror, det er noget garn, du har set før på min kanal. Det er i hvert fald noget garn, jeg har brugt før i de her vejledningsvideoer. Jeg kan i hvert fald virkelig godt lide det her garn, og du kan se det garn i dag, det er lidt cremefarvet. Og så er der også noget brunt i det. Og så kan du se det, jeg kalder nogle fluffkugler ind imellem. Og det, jeg har gjort i dag, det er, at jeg har brugt to garnnøgler på én gang. Og min hæklenål i dag var på størrelse 10. Og jeg valgte en hæklenål, der var dobbelt den normale størrelse, og det er jo fordi, jeg brugte to garnnøgler på én gang. Og du ender her med det her meget vamsede, meget flotte mønster. Og her kan du se, hvordan det kommer til at se ud rundt om halsen, når jeg samler det. Nu skal jeg nok vise jer, hvordan jeg lavede det. Okay, vi starter altså med garnet. Det hedder Fashion Alpaca Vibes. Og du kan se her, det er 50 gram 100 meter. Og 40% alpaca uld, 37% akryl, 20% uld og 3% polyester. Og du kan se her på markaden, at det er egnet til en størrelse 5 hæklenål eller strikkepind. Men som sagt, fordi jeg bruger dobbelt uld, bruger jeg altså en på størrelse 10. Og her kan I se min blå hæklenål. Men jeg har altså brugt det her garn med størrelse 5, og det var helt perfekt. Nå, men jeg starter som altid med lige at fjerne markaden. Og lad mig lige se, om der står noget andet. Jeg kan for eksempel fortælle jer lidt om farven. Og der står her, det er nummer 4. Okay, og så står der bare nogle andre små ting her på markaden. Okay, og her har vi så selve garnet. Og her har vi så begyndelsen, og du kan se, at selve garnet faktisk er meget tyndt, men indimellem er der så de her små fluffy dele. Jeg hiver lige begyndelsen ud for lige at vise jer det. Og her kan du se lidt af den tyndere del af selve garnet. Men her kan du så se, så indimellem er der så de her små fluffy dele. Altså det er nogle tykkere dele, der er meget fluffy. Og jeg synes faktisk også, at de her dele de virker lidt mørkere. Og du kan sagtens få den her effekt i andre garnnøgler med andre farver. Nå, men som sagt vil jeg hækle med to stykker garn på én gang. Nå, men jeg startede altså med at finde begyndelsen på begge garnnøgle her i midten, og dem har jeg så hævet ud nu. Og jeg starter altså med de her to ender lige ved siden af hinanden. Så nu jeg altså samlet de her to ender, så kan vi godt begynde. Og jeg starter med 5 luftmasker. Okay, vi starter altså her. Og nu har vi altså begge stykker garn her på hæklenålen. Og vi starter med 1, 2, 3, 4 og 5. Og det fungerer virkelig fint med den her hæklenål og det her garn. Altså det er virkelig nemt her med dobbeltgarnet. Okay, jeg laver så en løkke og går så igennem her med hæklenålen. Og går så tilbage igennem den allerførste maske. Og trækker så alle tre masker, jeg har på hæklenålen igennem. Det er altså en halvstangsmaske. Det var altså 5 luftmasker. Så altså ind i den allerførste, der laver vi så en halvstangsmaske. Nå, men vi fortsætter. Og vi fortsætter med 5 luftmasker. Altså hver eneste nye række starter med 5 luftmasker. 4 og så 5. Og så vender vi det om. Og går så ind i det store, runde hul, vi lavede før med de luftmasker, vi lavede. Der går vi ind og laver en fastmaske. Og så laver vi så 3 luftmasker. Og så en halvstangsmaske. Altså på samme måde, som vi gjorde før. Og så før lavede vi jo 5 luftmasker, men her laver vi så 3. Og så en halvstangsmaske. Altså hver række vil altid ende med en halvstangsmaske. Her kan du virkelig se de her fluffy dele, der er her ved garnet. De er både vamsede og fluffy. Og her kan du se vores 3 løkker. Du kan se de her 2 store runde løkker. Og indimellem kan du så se den enkelte fastmaske. Nå, men vi fortsætter så med 3, 4, 5 luftmasker.
og vender sig om. Og så går vi så ind imellem den her store cirkel. Der laver vi så en fastmaske. Altså rundt om alle de her cirkler, der laver vi altid en fastmaske. Og bagefter laver vi så de tre luftmasker. Og ind igennem den næste cirkel, der laver vi så igen en fastmaske. Og husk lige at være opmærksom på, at du får fat i begge stykker garn, når du hækler. Og du kan se, at det her garn, jeg lige er i gang med nu, det er meget fluffy. Nå, men her laver vi så tre luftmasker. Og så omkring de forrige luftmasker, der laver vi så vores halsstangsmaske. Og så er vi så parate til at starte den tredje række. Du kan se, at vi havde en cirkel i den første række og to i den anden. Og det vil sige tre her i den tredje række. Okay, og vi fortsætter. Og vi tager så lige fem luftmasker. Og så vender vi om og går så ind igennem den første cirkel. Der laver vi så en fastmaske og så tre luftmasker. Og så går vi så ind igennem den næste cirkel, og der laver vi så en fastmaske og tre luftmasker til. Og vi gør så det samme ved den næste cirkel, det vil sige, at vi starter med fastmasken, og så de tre luftmasker, altså 1, 2, 3, og så 4, det er altså vores luftmasker. Og så som altid her for enden, laver vi så vores halsstangsmaske. Og så 5 luftmasker, 4 og 5, og så vender vi det om. Og der laver vi så en fastmaske og tre luftmasker, og så en fastmaske igen, 2, 3 luftmasker, og fastmaske, 1, 2, 3, altså tre luftmasker, og træk lidt i garnet, så du har mere, og så en fastmaske, og fordi vi nu er nået til enden, laver vi så en halsstangsmaske. Og altså ikke en luftmaske. Og så er vi også blevet færdige med den her række. Og her kan du se, at vi har 5 cirkler her i den femte række. Det vil sige, for hver ny række får du altså en cirkel til. Det er meget fluffy og meget vamset. Jeg kan især godt lide de her små fluffy dele, der er rundt omkring. Jeg tror, det bliver virkelig varmset og blødt at have på. Nu vil jeg så vise jer, hvor langt jeg er kommet. Du kan se, at det allerede er blevet meget stort. Og jeg synes, mønstret er blevet så flot. Og selvom det er hæklet løst, så virker det stadig meget tæt. Og det er jo nok også på grund af de her fluffy dele, men man kan jo sagtens stadig se hullerne ind imellem. Men jeg synes, den fluffy del giver det sådan et dejligt varmt look. Og jeg tror, at den længste side nok er på omkring 70 cm. Men du kan se her, hvordan det kommer til at se ud rundt omkring din hals, at det stadig ser meget tykt ud. Og jeg synes, hver række ser meget flot ud. Jeg synes både, det ser interessant og lidt spændende ud. Det er ikke sådan, som de fleste sjaler, altså halstørklæder, ser ud. Men jeg vil lige vise jer, hvor langt jeg er kommet nu. Nu er vi altså næsten nået enden. Her har vi både begyndelsen og endetråden. Du kan jo se, at der overhovedet ikke er nok til en række til. Her endte vi jo med 3 luftmasker, så jeg ender lige den her række med en halsstangsmaske. Og så kan vi så forsigtigt trække garnet igennem. Du skal især være forsigtig på grund af de her fluffy dele, når du trækker det igennem. Og så træk forsigtigt til,
og så mangler vi faktisk bare lige at væve de her endestykker ind, og jeg har lige målt halsterklædet igen. Det er ca. 150 cm langt på den længste ende, og jeg er bare helt vild med garnet. Det er både blødt og vamset og meget fluffy. Og jeg er meget glad for de her forskellige farver. Du kan enten have det samlet på den her måde, eller bare løst omkring skuldrene. Det er helt perfekt her til foråret. Men tak fordi I så med. Jeg håber, I virkelig godt kunne lide den her video. Brug endelig kommentarsessionen til at fortælle mig, hvad I synes om det, og også hvis I har nogle gode tips. Giv os endelig en thumbs up og tryk endelig på den sorte subscribe-knap. Og så håber jeg, at vi snart ses igen. Hej hej!